Jeg vil tage det her søm, og så vil jeg tage og stikke det ind i midten af min ansigt. For jeres og for min fornøjelses skyld. Nej. Jeg skal ikke noget. Må gerne undersøge. Så tager vi armen her. Det er det, vi gør. Yes. Er du med på, hvad du skal? Jeg følger dig. Du følger mig? Skal jeg fortælle dig, hvad du skal? Ja. Du skal bare sætte dig ned og nyde showet. Giv en stor hånd. Sådan der. Ja, det er gået galt tidligere her, kan jeg se. Nej. Ja, kør bare. Det skulle gerne være sådan, at den her. Jo. Den er god nok. Sådan der.